Kulturprinsen er et udviklingscenter for børnekultur. Vi arbejder både lokalt og regionalt, nationalt og også internationalt. De sidste 7 år har vi arbejdet med Erasmus+-projekter. Og det er de projekter, der hedder samarbejdsprojekter, hvor at man får mulighed for at samarbejde med organisationer og institutioner i andre europæiske lande om at udvikle noget sammen. Det gode samarbejde for os er der, hvor vi føler, at de partnere, vi samarbejder med, de tager en stor del i projektet og har et stort engagement og en motivation til at indgå i de ting, der bliver udviklet. Det relationsarbejde, der ligger i partnerskabet, er ekstremt vigtigt helt fra starten af projektet. Det her med at få skabt et åbent, energifyldt rum fra starten, kan virkelig være en kæmpe motivation igennem hele projektet. Noget andet, der er vigtigt, når man indgår i et internationalt samarbejde, er at forberede sig på, at det kan være en udfordring at samarbejde, fordi man er på tværs af landegrænser. Og det skal man jo være opmærksom på. Men man kan også forebygge meget af det ved at være meget tydelig som projektleder fra starten om, hvor vigtigt det er, at man møder op til de online-møder, der er, og at man prøver at holde de deadlines, der bliver sat, og på den måde ligesom sige, sådan er rammen i projektet, og så er der fleksibilitet på mange andre måder. Jeg tror, at den bedste måde at finde partnere på, det er at bruge sit netværk og tage kontakt til dem, der har netværk. Fordi man også på den måde kan finde frem til nogle partnere, som der er nogen, der kender, og hvor man ved, ligesom, jamen, der er nogen her, man godt vil kunne samarbejde med, eller nogen, man kan stole på. Det handler jo også meget om en tillid. Det, jeg synes, der er rigtig spændende ved Erasmus+-projekterne, det er jo også det her med, at vi kan mødes i hinandens partnerlande og opleve hinandens organisationer og den måde, vi arbejder på, så det bliver virkeligt. Og så er det rigtig rart at lære hinanden at kende på den her måde. Der får man jo virkelig sådan 3 intense dage, hvor man er sammen fra morgen til aften, hvor man virkelig får mulighed for at tale med hinanden og lære hinandens praksis og udvikle sammen. Det kan skabe sådan en helt fantastisk dynamik i sådan en gruppe, når man kommer ud og mødes sammen et sted. Mere end nogensinde står vi også i en situation, hvor vi bliver nødt til at tænke på tværs af lande, og vi bliver nødt til at tænke internationalt, globalt. Hvordan samarbejder vi sammen om at få en god verden?